ved spændt, så må man også godt være. Det er også det i orden. Jeg ville være mere bekymret, hvis ikke du var spændt. Okay? Risikoen er lidt, når man vinder, så bliver man også rigtig, rigtig dårlig til at takle modgang. Fordi jeg kan give dig en million lektioner, og du kan blive sindssygt dygtig til træning og sådan noget. Men hvis du bliver hyldet ud af den, hver modstander sætter to touché, så er det langt større vej end lidt lige meget det her. Der er ikke nogen, der er kommet til hverken verdensmiddel eller noget som helst uden modstand. Okay.